Og hun har stuerrest, så hun skal i snor. Og når man siger ordet snor, så ligger hun så bare her. Gider du ikke i snor? Du skal ind i snor, når det er, man er når man er ulydig, så skal man i snor. I kan ikke se mig. Jeg er blevet til en hest.